Det ligger måske nok en bil. Jeg ved det ikke helt. Sten. Kom. Sten, was machst du denn hier? Was machst du her? Was machst du her? Was machst du? Warum are you speaking English? Warum sprechen Sie Englisch? I can speak Deutsch. Dann sprechen Dänische! Keine Englisch! Bist du Englischmann? Nej, jeg er ikke engelsk. Hey, Jeg er ikke engelsk. bist du Englisch-Patriot? Jeg Du er ikke... sympathiserer Englisch? Nej, Was machen wir? vi gik på campingtur. Campingtour. Ja, Warum? Wo? her i området. Kom ind. Du skal ind på badet op. Warum? Så skal du ind og kigge. Vi går lidt rundt for at se, hvor at vi skal være. Hvor længe har I været her? Vi har været her i dag. Vi kom i dag med toget. Toget. Hvor skal I hen? Vi skal bare være på campingtur her Hvorhen? i området. I området. Der er mange steder. Vi går rundt og ser, hvor der er det bedste sted at slå camping. Hvorfor har du ikke planlagt at gå foran? Fordi vi synes, det er sjovt at gå rundt. Du synes, det er sjovt at gå rundt. Ja. Javel. Skal have en plan, Marker? Vi ser på hvad? Ja, på hvor du vil hen. Vi er på ferie. Vi tager det sådan På ferie. Der er ikke ferie. Skal arbejde. Fri skole. Hvor gammel er du? Jeg er 14. Identifikation. Nu. Hvad? Was ist? Was ist das? Was ist es? Jeg ved. Det ved jeg ikke. TNT. Was ist es? Du ved Was ikke, ist es? Det var din taske. Du ved du også godt, hvad det er. Hvorfor er det din taske, og du ikke ved, hvad det er? Jeg har ikke set det før. Du har ikke set det før. Det ligger i din taske. Was ist es? Jeg har ikke set det før. Nej. Det ligger i din taske. Forklar. Jeg ved ikke, hvordan det kommer ned i min Jeg taske. ved ikke, hvordan det kommer ned i din taske. Aflyder cyklen, jeg hører. Aus! Niederlegen! Was ist es? TNT. Das ist Sprengstoff. Det tror jeg. Warum ist es in deine Tasche? Det ved jeg da ikke. Du weißt nicht. Jeg ved det ikke. Warum? Hvorfor har du ikke afleveret det til mig så? Hvis du ikke ved, hvad det er. Hvis du ikke skal bruge det. Jamen, jeg har ikke set. Så beholder du det ikke selv. Jeg har ikke set, hvor Hvordan det skal det kom. være kommet ned i din taske? Det ved jeg ikke. Det ved du ikke. Jeg ved Har du det. stillet din taske fra dig på et tidspunkt? Ja, Nå, hvornår? da vi ankom. Hvor har du været henne siden du fra perronen? Vi skulle ind og have noget at spise. Hvor? Der var en restaurant En nede i restaurant? byen. Ja vel.